Hej Palle. Hej Åke. Har du noget fornuftigt at sige? Ja, jeg har en udtalelse. Det er virkelig. Hvad vil jeg sige? Godmorgen, mand. Det fylder. Nu vil jeg sund kandeler i fusionen. Ved I hvad? Det var gratis jo. Og man kunne til enhver tid sige, Du er sikker på, at du kommer i TV-visen, hvis du hopper nu? Nå, det er første gang, de viser noget, så ikke. En albegreb. Du tager ikke alt det der gas, jeg siger, vel du? Den har lidt... Ja, det holder her. Men jeg kan den ikke.